Spørg om corona. Ledende eksperter og forskere svarer nu på dine spørgsmål om corona. Det gør de fra klokken 18 til 19, og du kan stille dine spørgsmål på Facebook, på sms til 4040 25 32, eller ved at ringe til 35 86 67 90. God aften og velkommen til Spørg Direkte om corona. I aften er det stadigvæk muligt at ringe og stille spørgsmål, som I også har gjort her de aften, andre aftener. Og jeg glæder mig til at høre rigtig meget fra jer derude i landet om de ting, I er i tvivl om. Inden I lige ringer og skriver på sms og på Facebook og på telefonen her, så vil jeg måske lige starte med at summere nogle af de spørgsmål, vi har fået tidligere. Sådan så vi måske kan dykke lidt dybere i aften her. Så jeg vil bare lige sige kort om den her coronasygdom. Det er jo altså en virusinfektion, og det er en RNA-virus. Det er altså et arvemateriale, der hedder RNA, som findes inde i virusen der. Og det findes også i influenza-virus. Men de to sygdomme har sådan set ikke så meget med hinanden at gøre, udover at symptomerne er de samme. Det er altså to helt forskellige virus, som giver de her forskellige sygdomme. Vi ved, at inkubationstiden af den her virus er et par dage, inden man altså bliver syg af det. Og det kan være helt op til faktisk 14 dage, men de fleste, som har fået sygdom og som får symptomer, de er kun 10 dage om det. Efter 10 dage, så kan man være nogenlunde sikker på, at man ikke får symptomer. Man ved også, at vi har ikke nogen behandling for den. Der er nogle prøvestoffer, som man har i behandling i øjeblikket, behandlingsforsøg. Blandt andet et malariamiddel og nogle af de midler, som man tidligere har brugt til HIV. Der er heller ikke nogen vaccine. Der er noget på vej måske, men den er i hvert fald ikke på markedet, og der går også lang tid, før der er en vaccine. Så i den her omgang her regner man ikke med, at man kan nå at vaccinere folk. Så har der været spurgt om, hvorvidt kæledyrene er i fare, når man får den her infektion. Det er de simpelthen ikke. Det er nogle andre virus, der går på kæledyr og på mennesker. Så det er nogenlunde de spørgsmål, der har været. Der er selvfølgelig også noget omkring, skal man gå med masker? Og det er der enighed om i videnskabelige kredse, at det er der nok ikke så meget evidens, så meget fakta på, at det virker. Men smittevejene er jo med dråbeinfektion, når folk de nyser, og andre de indånder det, og det er jo stedet, altså især indendørs, at det er et problem, fordi udendørs der blæser det jo ret hurtigt væk. Og så er det direkte kontakt, hvis en har nyst i hænderne, og derefter giver håndtryk til en anden, så kan man overføre virusen på den måde. Så derfor anbefaler man, at man simpelthen nyser i ærmet, hvis man skal nyse. Men det er nogle af de typiske spørgsmål, der har været, så dem kan man måske lægge lidt til side, og så tage nogle af de andre spørgsmål der. Og et af de spørgsmål, jeg personligt har fået, det er for eksempel, hvorfor er der meget coronavirus i Hellerup? Det er der jo ikke nogen, der ved, hvorfor der er meget coronavirus i Hellerup. Men der er et par formodninger. Den ene er, at det er jo forholdsvis velhavende mennesker, der bor i Hellerup, og de har råd til at rejse måske mere end andre, så de kommer mere rundt i verden og har fået mere coronavirus med hjem. Og så er der faktisk en anden, som er lidt sjov, synes jeg. Og den går på, at velhavende mennesker er tilsyneladende mindre forsigtige end andre mennesker. Der har faktisk været et studie her i 2020, som viste, at dyre biler stansede sjældnere for fodgængere end billige biler. Og det var selvfølgelig ikke noget, der er relateret til bilerne, men til de mennesker, der sidder i. Og der er en helt fantastisk video fra BBC, som jeg jo kvier mig lidt ved at omtale, fordi det er jo en konkurrent til DK4 her, det må vi jo sige. Men BBC det har en helt fantastisk video, som hedder Hvorfor rige mennesker er hjerteløse. Og den må I simpelthen se, hvis I lige søger på BBC og Why Rich People Are Heartless. Meget interessant. Så tror jeg, at vi skal prøve at se, om vi har fået et spørgsmål. Og der er kommet en sms, hvordan man sikrer, at sundhedspersonale på sygehusene ikke møder ind med smitte. Og det kan man faktisk på nuværende tidspunkt ikke sikre sig mod, fordi det er kun en fjerdedel af alle de mennesker, som bliver smittet, som rent faktisk får symptomer på sygdommen. Så man kan meget vel føle sig fuldstændig på toppen og alligevel gå rundt og smitte med coronavirusinfektion. Og det er jo en af de skræmmende ting i virkeligheden i den her epidemi, at helt raske mennesker kan faktisk gå rundt og smitte. Og grund til, at man tror det, det er, at man har lavet nogle
befolkningsundersøgelser, hvor man simpelthen har undersøgt hele befolkninger. I Italien har man altså undersøgt en hel befolkning på 3.500 mennesker, og der fandt man, at 3/4 af dem, som var smittet, de havde ingen symptomer. Og det gør det jo svært at bekæmpe, kan man sige, i en befolkning, hvis ikke man kan isolere dem, som man ved smitter andre. Og hvis man holder igen med test, som man jo altså har gjort i Danmark her. Hvis man testede med alle, så ville det være piece of cake at gøre, så kunne man simpelthen tage dem, der var inficeret, og så putte i karantæne, og så kunne man undgå at sende syge folk på arbejde, der kunne smitte andre. Inden længe, så er det faktisk også sådan, at det begynder at blive interessant, hvem der har haft sygdommen. Og der begynder også at komme test for det. De test, man har lavet indtil nu, det har jo været, hvem har sygdommen. Men det er jo meget interessant også at vide, hvem har haft sygdommen, fordi så kunne man jo sende dem på arbejde. Og det, man leder efter, når man spørger, om man har sygdommen, det er arvematerialet fra virusen. Men det, man leder efter, når man spørger, om man har haft sygdommen, så er det faktisk antistoffer i blodet i stedet for. Man får nemlig antistoffer mod virus og bakterier, når man har haft de her sygdomme. Og dem kan man finde, og dem er der også test for på nuværende tidspunkt. Så har vi måske et spørgsmål mere, hvor der står, om virusene kan sidde på tøjet. Og det kan den selvfølgelig, fordi hvis man nyser på tøjet, så sidder virusene på tøjet. Men spørgsmålet er måske mere, hvor længe sidder den på tøjet? Og der er det sådan, at virusen kan overleve måske nogle timer i luften, når den svæver rundt, især indendørs, som sagt. Men den kan også overleve på overflader, og der er det sådan, at på rustfri stål og på plastik, der overlever den længst. Men på kobber, der overlever den faktisk kun nogle timer. Og på pap, der overlever den heller ikke særlig længe, og det er måske noget med, at den bliver udtørret, fordi væsken trækker ned i pappet eller sådan noget. Det er bare mit gæt måske. Men på tøj, der har man faktisk ikke undersøgt det endnu, men man kunne godt forestille sig, at det var en forholdsvis kort levetid der, fordi den bliver sikkert også udtørret der ret hurtigt, vil jeg tro. Men vi har en telefon igennem, kan jeg forstå, nemlig Kirsten fra Fredericia. Det er rigtigt. Hej, Kirsten. Hej. Har du et spørgsmål til os? Ja, det har jeg. Ja. Jeg vil høre, om det er en fordel, at man er vaccineret for lungebetændelse. Ja, der kan man sige, for coronavirusinfektion, der har det ingen betydning sandsynligvis at være vaccineret for lungebetændelse. Men det man kan sige, det er, at lungebetændelse kan jo være en komplikation til virusinfektioner i luftvejene. Man kan nemlig få det, der hedder en superinfektion, og det betyder bare, at man får en infektion oven på den anden. Og tit er det sådan, at hvis man for eksempel har influenza i 14 dage og været hårdt ramt af det, så er der faktisk en del, der går videre og får lungebetændelse bagefter, altså en bakteriel lungebetændelse. Og det kan man jo så måske forhindre, hvis man er lungebetændelse vaccineret der. Ja. Okay. Men på selve coronainfektion, der betyder det ikke så meget. Nej. Det er godt. Tak. Det er godt. Tak skal du have, Kirsten. Det er godt. Hej, hej. Ja, og vi har en sms. Hvor stor procentdel reddes af respirator? Og det er faktisk stadigvæk størstedelen af patienterne, der kommer ud af respiratoren igen. Jeg har ikke noget procent på det, men det er ingen dødsdom at komme i en respirator. Faktisk har der jo været en del snakke om de her respiratorer, om der nu var nok, hvis nu hele Danmark skulle indlægges på samme tid. Og det har der selvfølgelig ikke været, og det er derfor, at man prøver at sprede den her virusepidemi ud over en længere tidsperiode, fordi man kan simpelthen ikke håndtere mange syge på en gang. Og det er jo sådan set lykkedes meget godt. Man har ikke fået den her eksponentielle vækst, som man har fået i andre lande. Det er ret sådan konstant, hvor mange nye tilfælde, der kommer hver dag. Men det her med respiratorer, altså foreløbig er der rigeligt med respiratorer i Danmark. Der er faktisk været folk, der har ringet til sådan nogle respiratorfabrikanter og spurgt, om ikke de kunne købe deres egen respirator. Og der må man altså sige, at det ikke er sådan noget, man stiller op hjemme i stuen, og så lægger man sig selv i respirator. Det kan det være, hvis kroniske sygdomme, men hvis sådan noget er akut her, der foregår behandlinger altså på en intensiv afdeling på et sygehus. Men sidste gang, hvor man virkelig havde brug for respiratorer, det var jo i 50'erne i Danmark, hvor der pludselig var en polioepidemi i Danmark, og hvor en stor mængde patienter pludselig ikke kunne trække vejret. Og der var man virkelig i beknæb med respiratorer, må man sige. Men det var sådan set af en anden årsag, fordi respiratoren var simpelthen ikke tilgængelig på det tidspunkt. Jeg ved ikke, om den dårligt var opfundet, men det var i hvert fald ikke en behandling, som man bare lige lagde folk i.
Så der tog man medicinske studenter ind, som sad og ventilerede, altså som sad og trak vejret for patienterne, simpelthen med sådan nogle håndpumper. Hvis det virkelig skulle bryde løs i Danmark igen, så kunne man jo sådan set gøre det samme. Altså man behøver ikke at tænke så højteknologisk altid. Man kunne faktisk tage en masse folk ind og sidde og håndventilere. Det er jo noget af et arbejde, ikke? Men det kunne gøres, hvis det var. Så det er ikke sådan et punkt, som jeg tænker er super, super kritisk i virkeligheden med respiratorer. Ja, og vi har en sms mere, at risiko for, at der er coronavirus på jordbær fra Spanien, og det er der kun, hvis man spiser jordbærne i Spanien, og hvis en inficeret lige har spist dem, fordi ellers har de været et stykke tid undervejs jo, med fly og så videre. Og der må man forestille sig, at coronavirus den er gået til. Den overlever som sagt ikke altså lang tid i miljøet der. Så det vil jeg ikke være så bekymret over, men altid er det jo en god idé at skylle frugt. Uanset om det er økologisk eller om det er almindelig frugt, så er det en god idé at skylle det, fordi der er jo andre ting, der også kan være på frugt, udover sprøjtemidler og sådan nogle ting, som jo altså ikke er på økologisk frugt. Men altså for eksempel der har været nogle historier for eksempel med frosne hindbær, hvor de her hindbær der, de er inficeret med norovirus for eksempel, som giver nogle frygtelige diarréer. Og det er jo så også et eksempel på, at virus overlever ganske glimrende, hvis man fryser den. Men det problem har man sjældent faktisk med friske bær, så der kan man sige, det illustrerer meget godt, at man ikke skal være så bekymret for friske bær som for frosne bær. Så har vi en serie igennem. Vinnie skulle være i den anden ende fra Lyngby. Hej, Vinnie. Ja. Hej. Velkommen til programmet her. Jo, tak skal du have. Jeg hedder Vinnie Nielsen. Jeg bor i Lyngby. Hej. Og jeg bor på 10. sal i et højhus, der har 13 etager. Og min bekymring, den går lidt på smitterisiko via vores elevator derude, som er meget lille. Der kan stå 2-3 personer mofflet ind i den, sådan det er størrelsesforholdet. Og man skal røre ved håndtaget for at åbne døren, og man skal trykke på knapperne derinde. Altså, jeg tror, vi så vidt muligt kører en og en i den, men alligevel, hvis der lige har været en, altså rask smittebærer, eller hvad ved jeg, så, og man kommer ind, kan man gøre noget, desinficere eller et eller andet? Det kan man i princippet godt, men... Eller hvad? Ja, det kunne man godt i princippet, ikke? Men det man jo også kan gøre, det er, at man kan jo lige folde ærmet rundt om hånden, inden man tager et håndtag. Og man kan også lige måske trykke med albuen på knappen, når man skal have trykket på etagen der. Og de ting er jo sådan lige til at gøre, så er man ikke afhængig af, at der er andre, der har spritet. Elevatoren af, ikke? Så, og det, man kan sige, det igen er det jo faktisk en meget fornuftig ting at gøre i hele influenza-sæsonen, fordi det er jo også sådan, at influenza smitter. Det er jo også ved, at man overfører virus fra den ene person på den anden ved det, man fælles rører ved, ikke? Så. Okay, ja. Så det var, hvad jeg ville gøre i hvert fald, fordi... Ja, men det gør jeg også, det tror jeg også de andre gør, eller mindre. Og det må være godt nok, synes du. Ja. Jeg havde bare mere sådan, jeg føler, det er sådan en virusbombe, man går ind i. ja, man har sådan en vis tendens til at se virus alle vejen, kan man sige. Ja, det er jo nok det. Nu er jeg jo glad for at løbe en tur, for eksempel, ude på fælleden herude i København der, og folk, de bliver jo helt forskrækket, når de kommer løbende, fordi løber, de puster så hårdt, synes de, ikke? Men løber udsender altså ikke flere virus, end folk, der er under almindeligt, ikke? Og man kan sige, at dem, der løber rundt ud på Amagerfællet, de har det jo nok meget godt, altså, så de er jo ikke sådan... Ja. Det er lidt glad for, at du siger, at vi så fik at tage trappen op og ned. Ja. Ja, det bliver lidt træt i længden der, hvis du bor på 10. sal. Vi har også andre beboere her, som er, hvad skal man sige, de der, man skal tage hensyn til, som har kritisk sygdom og sådan noget. Ikke? Ja. Så man skal jo passe lidt på hinanden. Og fællesvaskeri nede i bunden er der også. Ikke? Ja. Men som sagt, hvis man lige undgår at røre med hænderne, så er det jo almindelig håndvask, som man anbefaler, ikke? Så. Ja, når man kommer hjem. Ja. Man sætter det så ikke på stoffet, altså hvis man bruger en handske eller... Men det gør ikke så meget faktisk, at det sætter sig der. Bare man ikke får bagefter tag på stoffet, og så kører det op i øjnene og næsen og munden og sådan. Det skal jo ind i kroppen på en eller anden måde, og det kommer ikke ind igennem almindelig hud, ikke? Man skal have det på en slimhinde et eller andet sted. Ja. Så det vil jeg heller ikke være så bekymret for, så. Nej.
Jamen, ved du hvad, det er fint. Det var sådan, jo, jeg havde også set, at de gik og det sprøjte med sådan noget desinficerende nede i Italien og Kina og sådan noget. Det er derfor, jeg var derhen af, hvad det var, de brugte. Nå ja, ja. Så, det er ikke der, vi er. Nej, det ville jeg ikke gøre. Altså, jeg ville i hvert fald primært, hvis jeg var mig og bare skulle beskytte mig selv, ikke, så ville jeg bare... skubbe lidt med albuen og trykke lidt med knogen og sådan nogle ting, ikke så? Ja, og de andre skal man også beskytte. Ja. Så. Ej, men tusind tak. Det var så lidt, Vinnie. Spørgsmål. Ja. Ja. Tak for det, du ringede. Hej. Tak skal du have. Hej, hej. Og så tror jeg, selvom vi har en sms igen, hvis man har haft en mild form for covid-19, er man så immun over for den aggressive form, og det ved man ikke i øjeblikket. Man ved faktisk ikke præcis, om der er to former. Der er noget, der tyder på, at der er to former. Fordi der blandt andet på Færøerne er der en vakslæge, som har undret sig over, at der var nogen af patienterne, som smittede, som bare pokker, og så var der nogen, som ikke smittede særlig meget. Og det har han så indberettet blandt til Serum Instituttet, som har nikket og sagt, at det er der nok noget om. Men hvad lige forskellen er på de her typer, det er man ikke sådan fuldstændig klar over endnu. Og man kan også sige, om det kan forklare, at der er de her meget store forskelle i forløbet af sygdommen i forskellige dele af verden. Det er faktisk heller ikke noget, man præcis ved noget om endnu. Der kan være mange andre ting. Nu Italien, ved vi jo alle sammen, har været den store tur igennem. Og der er andre ting, der gør det også, kan jeg lige vende tilbage til. Der er nogen, der har spurgt om, hvis virusen forsvinder om sommeren, hvorfor er det så, at Italien har så mange tilfælde? Og der kan man sige, at jo, det er sikkert rigtigt, at virusen den har en kortere levetid om sommeren. Men dels så er der jo ikke så varmt i Italien. Der er jo ikke sådan en sommertemperatur, der er jo sådan mere forårstemperatur. Og temperaturen skal måske højere op i virkeligheden, før at det hjælper for virus. I hvert fald snakker man om herhjemme, at man skal op en god del ind i sommeren, før man får en afmatning af den her virus. Men... Hvorfor er det så, at de er ramt? Og der kan man sige, at Italien er faktisk det land i Europa, som har den ældste befolkning. Og det har jo også noget at sige, altså med henblik på, hvor hårdt sygdommen tager på personer. Vi ved jo, at ældre og mænd og folk med hjertekarsygdom og endokrinsygdom, at de har et hårdere forløb end folk, der i forvejen er raske. Faktisk er næsten alle dem, der får et hårdt forløb og eventuelt dør af det, det er alle sammen folk, der har næsten alle sammen folk, der har sygdomme, kroniske sygdomme i forvejen. Så korrelere forskellige former for virusen til forskellige forløb, det har man altså ikke data på endnu. Men det får man, fordi man isolerer de her virus forskellige steder fra, og man sekventerer dem, det vil sige, at man aflæser deres genbestykning, og der får man en masse viden omkring det. Så. Vi har Claus igennem fra Marienlyst. Og er det Marienlyst nede på Falster, eller der er mange forskellige Marienlyst i den her? Det er Marienlyst nede på Falster, ja. Velkommen til, Claus. Hej. Tak skal du have. Hej. Hej. Har du et spørgsmål? Ja. Ja, det har jeg. Ja. Jeg har tænkt på, at der er jo mange personer, som efterhånden har udviklet resistensen over for den her virus. Og så er der en endnu større andel, som går rundt og ikke har det, og nogen, der ligger alvorligt syge i øjeblikket. Vil der ligge nogen fordel i, eller hvad, hvis man lavede en blodtransfusion til folk med identisk blodtype fra nogen, der har resistensen, til nogle af de, som ligger ved at dø af det, og respektivt nogen, som ikke har det, og dermed det kunne være en form for vaccination? Ja, det kunne det faktisk. Det er jo et spændende eksperiment, du foreslår der. Det, du tænker på, det er jo, når du siger resistent, så tror jeg, du faktisk tænker på immun, ikke? Fordi jo, resistent, ja, hvis man er resistent, så har man ikke fået sygdom. Dem, du tænker på, det er dem, der har haft sygdommen, og bagefter er kommet godt ud på den anden. Ikke? Ja. Men det kunne man jo sagtens forestille sig, og mekanismen i det skulle jo være, at man tog antistofferne fra de patienter, som havde haft sygdommen, og som du siger, så var immune, og så gav det til nogen, som havde det virkelig skidt. Ja. I medicin, ikke, der er det tit sådan, at man har nogle vældig gode idéer, og så når man prøver med praksis, så dør de lidt. Ja. Og det, der kunne tage livet af den her idé her, det er jo for det første etikken i det. Det er jo ikke ufarligt at transplantere eller overføre blod fra en person til en anden. Nu siger du,
at blodtyperne skal man selvfølgelig passe på, og det er selvfølgelig også første betingelse. Men man kunne også overføre en anden smitte for eksempel til de her patienter, og så ville de jo være endnu dårligere stillet, kan man sige, end de ville være ved kun at have én sygdom. Men det screener man vel for en normal blodtype? Det kunne man screene for, det gør man jo også langt hen i Danmark. Ikke? Ja. Så kan man sige, at en variation af det var, at man kunne isolere antistofferne, og så kunne man nøjes med at give antistofferne i oprenset form. Ikke? Og det er jo, det kender man jo i andre sammenhæng. Man giver for eksempel gammaglobulin, når man skal ud og rejse. Det er jo antistoffer fra patienter. Og det kunne slet ikke udelukkes, at det kunne hjælpe dem. Men, det har ikke været forsøgt, og man har ikke prøvet at gå den. Nej, jeg har ikke set nogen eksperimenter med det endnu faktisk, fordi man prøver nogle forskellige typer for medicin i øjeblikket. Det er det, man ligesom er inde i, ikke? Og så prøver man jo at teste de her vacciner helt vildt. Ikke? Men det vil sige, den tredje måde, som det kunne være en betænkelighed på, når man gav de her antistoffer der, det har jeg lige glemt, hvad det var. Hvad sådan var jeg tænkt på? Ja, det kan være, at man overfører nogle svækkede virus, eller ikke? Ja, det kunne også, men... Nej, det har jeg altså lige glemt, hvad det var, Claus. Det kommer jeg lige tilbage til, hvis jeg kommer i tanke. Ja. men der kan være forskellige, ting, som gør, at man... Jo, nu kan jeg huske det. Det er jo selvfølgelig, at de patienter, som man vil give de her antistoffer, det vil jo være patienter, som er rimelig dårligt kørende, ikke? Altså, det er jo det, du tænker på, ikke? Men patienter, som er rimelig dårligt kørende, der er det måske i virkeligheden ikke viruset, der er problemet mere. Fordi det, der gør, at patienterne, bliver dårligere, det der hedder progredierer fra at være almindelig syge til at være rigtig syge, det er faktisk ikke så meget virusen, der er problemet der. Det er mere immunsystemet, som giver en reaktion på det. Og der hjælper det ikke at give antistoffer mod virus på det tidspunkt. Ikke? Så der er flere ting i det, som faktisk kunne gøre, at det vil være... Så lyder det som om, så skal man tidligt ind i forløbet. Så skal man tidligt ind i forløbet. Så skal man have en vaccinationslignende karakter. Ja. Og det, man kunne tænke sig i virkeligheden, hvis der var nogen, der lavede det på et tidspunkt, og fandt ud af, at det havde faktisk en god effekt, så vil man lave antistofferne kunstigt i vores dag. Så vil man simpelthen gensplejse dem, og så vil man give gensplejse. Ja. Netop for at undgå at overføre infektioner og andre ting, ikke så? Vi håber på, at der er nogen, der har tænkt på det og arbejder med det. Spændende spørgsmål, Claus. Ja, velkommen i Biotech. Tak. Det er godt. Tak for, at du ringede. Det er godt. Tak selv. Hej. Det er godt. Tak skal du have. Hej, hej. SMS kan man slå virus ihjel ved at gå i sauna, og det kan man formentlig godt. I hvert fald dem, der sidder udenpå virus der, de dør på et eller andet tidspunkt, når temperaturen bliver høj nok. Men der skal man jo kende kombinationen af temperatur og varighed, kan man sige, før at man har givet virusene det, de nu skal have for at dø. Men de er selvfølgelig varmefølsomme, så der er næppe lavet nogle studier på det i øjeblikket, og det er også afhængigt af, hvor de sidder, om jeg så må sige, fordi hvis man allerede har fået det inde i kroppen, altså hvis man har fået det i næsen eller munden eller sådan noget, så bliver der jo aldrig 60 grader på virusstedet derinde i munden eller i næsen. Så det skal jo altså i givet fald kun virke, når det sidder uden på huden der. Men om, jeg tænker lige sige, hvor høj temperatur man rent faktisk opnår ved at gå i sauna, hvor varm huden bliver. Men altså, jeg ville måske foreslå, at man, inden man gik i sauna, bare vaskede sig med vand og sæbe, som man jo skal i mange svømmehaller og sådan ting alligevel. Så, og det vil allerede tage livet af virus der. Så det vil ikke være min foretrukne måde, trods alt, at sterilisere mig selv på ved at koge op i en sauna. Men det er jo godt for så meget andet, og det er i hvert fald også godt for psyken at få en tur i sauna en gang imellem. Så har vi Jørgen, kan jeg forstå, fra Frederikssund. Hej, Jørgen. Ja. Hej. Hej. Hej, velkommen til. Ja, lige måde. Tak skal du have. Nå, nu skal jeg stille mit spørgsmål nu. Ja, det vil være dejligt, ja. Prøv du på ja. Det. Ja, jeg bor i Frederikssund. Ja. Jeg er selv 78. Jeg har haft en blodprop, og værre er, at min kone, hun har rigtig slemme kuglelunger. Så er det, der har aldrig været nogen, der har spurgt om, hvordan og hvorledes det ligger med diameteren, for eksempel 10 km fra Frederikssund og derudaf, hvordan og hvorledes det ligger med det. Om der er mange heroppe omkring, eller hvordan. Det var det ene spørgsmål, jeg havde sagt. En lille bitte bagefter. Ja, prøv lige at sige igen, hvad din kone havde der. Der faldt du lige ud der for mit vedkommende. Hun har meget slemt kuglelunger.
Okay, ja, okay. Altså kronisk obstruktiv lungesygdom. Ja, okay. Yes, de sygdomme, du nævner der, det er jo sygdomme, som gør, at man skal være lidt mere opmærksom på, om man får sygdommen, fordi de patienter, som har kronisk obstruktive lungesygdomme og blodtryksstigninger og som jeg nævnte der, altså endokrine sygdomme som diabetes og sådan nogle ting, de får et hårdere forløb end folk, som er raske. Ikke? Så det er en god grund til at passe lidt ekstra på. Det er en gruppe af patienter, man helst ikke vil give den her infektion. Jeg har ikke set noget på, om der er specielt høj eller lav frekvens i Frederikssund. Jeg ved ikke, om sådan nogle data er tilgængelige, men jeg har kun set data fra hele landet. Og så som sagt har der været nogle enkelte regioner, som man har fremhævet, som har været mere hjemsøgt end andre regioner. Men jeg kan faktisk ikke svare på dit spørgsmål om der er mere i Frederikssund der. Ja, det var nærmere det her om Frederikssund, om den er helt tosset eller. Ja. Altså jeg tror hvis det var, så tror jeg vi havde hørt om det, fordi der har som sagt været fremhævet i nogle regioner, hvor det har været hyppigere end andre steder, ikke så. Så jeg tror du kan gå ud fra at det er samme frekvens som i resten af landet, ikke så. Så har jeg et lille bitte spørgsmål. Ja. For år tilbage på grund af min kones lunger, så hun er polak, så fik hun noget, der hedder Gripex, nede fra Polen. Ja. Og vi havde faktisk en rigtig stærk influenza i huset, ja. Og var temmelig meget syge. Ja. Det her Gripex, den fjernede faktisk, så vi fik det bedre. Ja. Og hver gang, der har været opsejling til det, så snubber man bare sådan en Gripex, og bum, færdig, så bliver man sgu rask. Ja. Nu er det sådan faktisk, at de forskellige lægemidler, de hedder forskellige ting i forskellige lande, og Gripex, det er givetvis et handelsnavn. Så jeg skal gætte lidt, hvad der kan være i det her Gripex, men la grippe på fransk, det betyder jo influenza, så det er sikkert et middel mod influenza, og så er det sikkert det stof, der hedder amantadin, som er i det her Gripex. Og amantadin, det er en hæmmer af nogle af de overfladeproteiner, som findes i influenzavirus, og som forhindrer, at virusen kan få fat i cellerne. Så den hæmmer altså, hvordan virusen kan komme ind i cellerne der. Og det har især betydning, som du faktisk så fint beskriver, i begyndelsen af sygdommen, altså du siger, hvis der er optakt til noget, det er jo netop i begyndelsen af, hvis man er på vej til at få sådan en sygdom. Der virker amantadin faktisk fint. Senere ja, forløbet. Det var egentlig det, jeg mente med de stakkels mennesker, der er så uheldige at få det, om det er lidt sværere grad, og måske en halv gang mere, om det kunne hjælpe på sådan nogle mennesker. Det er jeg mener. Det er nemlig også et rigtig, rigtig godt spørgsmål. Og det der er forskere rundt omkring i hele verden og læger, som arbejder intens på at finde ud af, fordi amantadin, det er et af de stoffer, som er på den eksperimentelle liste over mulige behandlinger for coronavirusinfektion. Og der er det sådan, at coronavirus er jo en virus for sig, og den minder ganske meget om SARS, som vi jo havde problemer med her for et par år siden. Der er den altså 70% identisk på genniveau med SARS der. Med influenza der er den lidt længere fra faktisk, så det er ikke givet, at den virker, altså at amantadin, som virker på influenza, at det også virker på corona. Så det må simpelthen komme an på et forsøg der, ellers har man masser af lægemidler i test i øjeblikket, første omgang i laboratoriet, for at se, om de har nogen effekt der, og senere hen også selvfølgelig på patienter. Så, så rigtig godt spørgsmål, men vi ved det ikke endnu. Nej, men jeg synes bare lige, at jeg ville nævne det, for hvis nu der kunne have hjulpet nogle mennesker, og ikke lige man tænkte på det, så tænkte jeg, så ville det da være dejligt. Det ville rigtig være dejligt, ja. Så, og man prøver det på de rigtige syge, det er helt sikkert. Så, ja. Så tak skal du have, Jørgen. Det var rigtig fint. Tak for spørgsmålet. Tak fordi jeg kom igennem. Ja, skal vi. Tak skal du have. Og så har vi et sms-spørgsmål, kan jeg se, som spørger, om coronaen uddør over sommeren, og det gør den formentlig. Det er nemlig sådan, at alle virusinfektioner skal nemlig have en befolkning, som er følsom for at kunne blive inficeret, for selv at overleve.
Fordi når en virusinfektion har hærget et stykke tid, eller det gælder sådan set også bakterieinfektioner, det har hærget et stykke tid i en befolkning, så er den befolkning jo simpelthen blevet immun over for infektionen, og det vil sige, at så kan sygdommen ikke smitte videre. Vi har jo det her fantastiske immunsystem, som gør, at når vi har haft de fleste sygdomme i hvert fald en enkelt gang, så får vi dem ikke igen, eller også går det i hvert fald et godt stykke tid, inden vi får dem igen. Og sådan er det også med corona her, at der har været nogle sporadiske tilfælde, hvor man har formentlig kunne få sygdomme flere gange, men umiddelbart ser det ud, som om den opfører sig som de fleste andre sygdomme, og dermed altså, at man får immunitet imod den her sygdom. Så når den har hærget et stykke tid her i Danmark, så vil der ikke være flere umiddelbart, den kan inficere, og så vil den forsvinde. Så kan den komme igen på et senere tidspunkt. Man taler om sådan en second wave, og der kan den altså have samlet kræfter et andet sted, og så vende tilbage, eventuelt i en muteret form, altså i en ændret form, som gør, at den lidt lettere kan inficere resten af befolkningen. Så det kan være, at den kommer igen. Det kan også være, at den ikke kommer igen. Vi ved det simpelthen ikke. Det kan være, at det bliver en årligt tilbagevendende ting, det her med corona. Men det må fremtiden vise. Der er ikke nogen, der har sådan klare bud på det øjeblik. Vi må simpelthen se, hvad der sker her over sommeren. Men at det går ned her i sommer, det er rimelig sikkert. Det tror jeg, vi alle sammen har forventninger om der. Så har vi Birte, kan jeg forstå, fra Assens igennem her. Og er du på linjen, Birte, her? Hallo. Og hej, Birte. Jeg sidder her og venter på dit spørgsmål. Ja. Ja. Jeg hedder Birte Trigger, bor i Odsherred. Ja. Er snart 88 og lider af hjerteflimmer og slidgigt i ben og fødder. Tør jeg at gå ned og handle? Jeg er helt alene. Ja. Ja, det vil jeg vil godt tåre at gå ned og handle, det vil jeg gøre, fordi at du kan jo langt hen beskytte dig, når du er nede og handle, og når du går hjem. Der er mange forretninger, for eksempel, som stiller sprit op ved indgangen, så man kan spritte sine hænder af. Nu har jeg kun højre hånd, så jeg kan ikke spritte. Okay. Men jeg har en egen bil, og så kan jeg jo vaske fingre, når jeg kommer hjem eller hænder. Ja. Hånden, når jeg kommer hjem. Ja. Jeg vil godt tør at gøre det, og jeg vil også tør at gøre det af den grund, at man skal jo simpelthen også ud og have lidt sol og lidt frisk luft. Får jeg dagligt. Det får du dagligt. Ja, fordi jeg kører godt med min hund. Ja. Nej, men det er mere det at gå sammen med andre mennesker. Altså ja. Ja. Det er jo primært, når man er sammen med andre mennesker, når man udveksler håndtryk, og når man taler med nogen, som nyser. Det er jo der, at man kan blive smittet. Ikke? Så man, ved at holde lidt afstand og ved at holde en god håndhygiejne, så mener jeg, at det er forsvarligt at handle. Ikke? Så. Jo, men jeg har hørt med mange gange, og jeg kender så godt programmet. Nå. Men du, tak for det, jeg kom igennem. Tak skal du have, Birte, og tak for det, tak. Du ringede. Tak. Fantastisk. Tak skal du have. Hej. Hej. Så har vi en sms igen. Jeg synes, det er svært at holde afstand. Hvor tæt må man gå sammen? Og hvem må man gå tæt sammen med? Og der kan man sige, at det er da svært at holde afstand. Vi mennesker, vi jo er jo sociale individer, og det at være sammen med andre mennesker er jo stor betydning for vores velvære. Og der er jo ikke nogen, der kan sige nogen absolute grænser og varigheder og i hele taget begrænsninger af, hvordan man kan være sammen med andre mennesker. Så man skal jo ligesom have lidt fingerspids fornemmelse for det. For eksempel, hvis man ved, at man er måske lidt svagelig i sit immunsystem, hvis man er lidt udsat, man ved godt, at man skal passe lidt på. Og der står en eller anden, der ringer og siger, ej, jeg kommer lige for at besøge i eftermiddag. Jeg hoster godt nok lidt og har siddet ved siden af en nogle dage, som også har hostet lidt. Ikke? Så er det, man skal sige, okay, måske skulle vi lige trække den en uges tid eller 14 dage. Det er mere sådan nogle situationer, at man skal, altså man skal faktisk være sådan lidt på vagt selv. Ikke? Der er jo mange ting, hvor man kan sige, at selvom man overholder alle regler og alle påbud og rekommendationer, så kan man alligevel blive inficeret. Men det kan også meget vel være, at man ikke gør det, selvom man bryder dem. Ikke? Man skal ligesom have den her fingerspidsfornemmelse og prøve at,
og sige, er der en chance for, er der en reel chance for, at jeg kan blive inficeret i det her? Og hvis der er det, så skal man jo bare, lade være. Altså. Men det, man kan sige også, det er jo altså jo færre forskellige mennesker, man er sammen med i den her periode, indtil vi lige kommer over på den anden side af begyndelsen af foråret her. Jo flere forskellige mennesker, man er sammen med, jo større chance har man for at blive smittet. Og jo længere tid, man er sammen med de her mennesker, og jo tættere man sidder sammen med dem, jo større chance har man alt sammen for at blive smittet. Ikke? Så hvordan man skal skære ned, det er som sagt sådan en individuel afgørelse. Men det vigtigste er jo at kende smittevejene og vide, hvad man skal gøre. Og så selvfølgelig overholde de her anbefalinger, som kommer fra sundhedsmyndighederne. Så... Ja, vi skal til en seer her, og så vidt jeg kan forstå, så skulle det være Lisbeth fra Næstved, som ringer ind til os her i dag. Har vi Lisbeth på linjen? Ja, jeg er på linjen. Det lyder godt, Lisbeth. Velkommen til programmet her. Ja, tak skal du have. Hvad har du af spørgsmål på hjertet dernede? Ja, jeg undrer mig fantastisk over, at de skriver her i fjernsynet, at man skal holde godt ren og det hele, og vaske hænder og alt så videre. Ja. Men jeg har ikke fået bad nu en hel måned. Ja. Og jeg kan ikke selv. Nej. Og jeg har ikke fået gjort rent en hel måned, og jeg kan ikke selv, desværre. Nej. Hvordan skal man så holde ren? Ja. Det er der også. Det synes jeg er ret uheldigt, om jeg så må sige. Jeg har henvendt mig til hjemmeplejen. Jeg får hjemmehjælp flere gange om dagen. Ja. Men altså... Det der med bad, det må de ikke. Jeg kan ikke forstå, at de ikke kan have en maske for deres mund og så videre. Nej. Og så kunne give en et bad bare en enkelt gang. Ja, altså det er jo selvfølgelig ude i de enkelte hjemmeplejere, at de afgør de her ting her. Men man kan sige, at der er jo givetvis også lidt pres på systemet. Der er jo sikkert noget sygemelding og nogle vikarer og forskellige ting, de prøver at få ind derude for. Det er bare helt forbudt at få bad. Ja. Det gode ved det, kan man sige, det er, at det har næppe nogen betydning for, om du får coronavirusinfektion. Det kan være, at... Men jeg føler, at jeg stinker. Ja. Jamen, det er da også det er helt uacceptabelt. Når jeg kigger rundt i min lejlighed, ja. Så er det altså bare... Så snavse. Ja. Jeg kan sagtens, virkelig, virkelig sagtens forstå, at du føler det, som det gør det. Og det er også det er uacceptabelt, må man sige. Men der er simpelthen nogle ting i øjeblikket åbenbart, som gør, at de ikke kan tage sig af det. Ikke? Men som sagt, den gode nyhed det er, at der er jo ikke, det er jo ikke sådan, at coronavirus det ligger og gærer over i nullermændene over på gulvet. De kommer simpelthen med andre mennesker. Ikke? Så i virkeligheden, så kan det være, det er derfor, at de... Jeg sidder for mig selv hele tiden. Ja, men i virkeligheden kan det være, at de har tænkt i hjemmeplejen, jo kortere tid vi faktisk er hos vores klienter, jo mindre risiko udsætter vi dem faktisk for. Det kunne godt være en måde, man tænkte ude i hjemmeplejen. Jeg ved det så ikke. Jeg er bare træt af det. Ja, det kan jeg godt forstå. Jeg er træt af det skidt, altså. Ja, men jeg håber, det snart letter, Lisbeth, og i hvert fald tak for... Jeg håber ikke, det var et dumt spørgsmål. Det, jeg synes, det var et rigtig godt spørgsmål. Og jeg håber snart, at det letter, så du kan få ryddet op i gang. Men jeg kan da trods alt selv gå ud og købe ind, når de der servicebiler kommer og kører mig. Det lyder godt, men du må holde modet op lidt, Lisbeth, der. Og så håber vi på, at der snart kommer en løsning på det. Skal vi ikke sige det? Ja, det håber jeg. Ja. Tak for det, du ringede. Det var rigtig hyggeligt at have dig igennem, Lisbeth. Tak skal du have. Hej. Hej. Jeg tror, vi har måske en sms igen her. Der står, jeg tømmer minikontainere, der står foran sygehusene til coronaafdelingen. Her er jeg blandt masker, de skal bære. Skal jeg være bange for smitte? Og der kan man sige, at der er der formentlig alt andet lige flere inficerede ting i de her containere. Dem vi bruger i hvert fald, det er jo nogle lukkede containere, som man altså lukker på afdelingen, og hvor der er et låg på. Sådan så, at når man håndterer dem, udadse, så burde de ikke faktisk
kunne smitte. Altså, der burde være lukket så meget til dem, at der ikke burde være nogen smitterisiko. Det, man jo altså kan gøre yderligere, det er, at man kan jo arbejde med et par handsker, mens man gør det, og så vaske sine hænder, når man kommer hjem, så burde der faktisk ikke være nogen smittefare ved det. Så jeg ved ikke, man kan også sige til afdelingen, kan ikke lige spraye dem med en gang sprit, inden I smider dem ud til mig, og det kunne også være, at de måske kunne overbevise sig om at gøre det. Så. Men alt andet lige, så de her container, de går til forbrænding sædvanligvis på hospitalerne, så, og de bliver jo ikke omladt på noget tidspunkt, inden de går ind i forbrændingsanlæggene. Så det burde være forbundet med relativt lav risiko, men dog højere, end hvis det er almindelig skrald, vil jeg sige. Så har vi en sms mere. Hvordan vil en 5-uger baby klare at blive smittet? Hun bliver ammet, men moren har jo ikke antistoffer mod den nye virus. Og det er fuldstændig rigtigt, og det, der bliver hentydet til i spørgsmålet, det er jo, at barnet arver en masse af morens antistof, og det gør barnet på den måde, at det første halvår er der faktisk meget få infektioner hos børn. Og derefter så taber de deres antistoffer, og så får de efterhånden flere infektioner. Så skal de til at lave deres eget immunsystem. Men der er jo, som spørgeren her også så rigtigt siger, ikke antistoffer mod corona, hvis moren ikke har haft det. Så man må alt andet lige forestille sig, at barnet ikke arver nogen antistoffer fra moren, som kan beskytte det mod corona. Og der vil børnene der, de kan også blive smittet med de her coronavirus der. Der er eksempler på det. Men i virkeligheden, så ved vi ikke rigtig så meget om, hvor mange børn, der bliver smittet med corona. Og det ved vi ikke, fordi at der har ikke været testet så mange børn, og der har ikke været testet så meget i befolkninger, som ikke har vist symptomer. Der er faktisk kun nogle få studier indtil nu. Så vi ved ikke, hvor mange børn, der bliver syge, men der er sikkert rigtig mange faktisk, der bliver syge, uden overhovedet nogensinde at opdage det. Fordi det er jo sådan, at 3/4 af alle dem, der bliver smittet igen, hvis man har de samme tal i Danmark, som man har i et italiensk studie, som man refererer til. Hvis 3/4 bliver smittet uden nogensinde at have symptomer, så opdager man jo simpelthen aldrig, at man er syg. Og børn er ikke dem, som bliver syge typisk. Der er også børn, der bliver syge. Der er også børn, der bliver lagt i respirator, men det er meget, meget få. Det er altså især i det ældre segment af befolkningen, at symptomerne kommer. I Danmark er der i øvrigt en lidt anden aldersfordeling. Der er faktisk en mere sådan en 30-45 års peak i Danmark, hvor i for eksempel i Kina, der var det helt overvejende de helt ældre, altså 80 plus, som blev inficeret. Og igen, hvorfor det er sådan i Danmark, det kan være, fordi at der måske er mange, der har bragt det hjem fra udlandet. Det kan også være, at de gamle i Danmark simpelthen ikke er noget blevet smittet endnu. Det kan være, at vi ser en wave, altså en bølge gennem de ældre befolkningslag senere hen. Men lige nu er det i hvert fald sådan. Men børn kan blive smittet, de kan blive alvorligt syge, de kan komme i respirator, men de fleste af dem opdager sikkert aldrig, at de har haft sygdomme. Så har vi Henning fra Ganløse igennem, og er du på linjen, Henning? Ja, jeg er her. Det var dejligt. Og har du et spørgsmål til mig, Henning? Ja, jeg har det spørgsmål, at jeg ved, de forsker i udviklingen af en coronavaccine. Så vil jeg høre, om det er muligt, at den kan afprøves på dyr, for eksempel aber, eller man skal prøve den af på mennesker. Ja, det er faktisk et rigtig godt spørgsmål. Jeg tror normalt ikke, at man laver så mange afprøvninger faktisk. Man kan sige, at i det her situation, hvor man bare skal have en vaccine nu og her, så kommer man jo på kompromis med nogle ting. Altså, der kører man ikke et fuldstændigt regelmæssigt schema for, hvordan man... hvordan man indarbejder nye lægemidler. Der vil man kunne tillade nogle shortcuts der, altså nogle genveje der. Jeg tror, at man kan sige generelt med dyreforsøg er det jo sådan, at der er rigtig mange ting, der virker på dyr, men når man så får det over i mennesker, så er det ikke altid, at det virker.
Altså for eksempel, vi kan næsten helbrede alle mus for diabetes, men det kniver lidt med mennesker indtil videre. Og det er simpelthen fordi, at dyremodeller og mennesker, det er bare to forskellige ting. Så jeg ved for eksempel med Ebola-vaccine, som man har afprøvet for nylig i Afrika, der gjorde man også det, at eftersom at det var en forfærdelig sygdom og en stor dødelighed, der gik man direkte i mennesker og prøvede at se, om det virkede der. Og der var faktisk gevinst med noget af det. Noget andet af det var ikke så effektivt, men det er til gengæld senere hen vist sig at være effektivt mod corona. Så lidt afhængig af, hvor travlt man har, der vil man måske gå direkte i mennesker med det her faktisk, så se, om de oprejser antistoffer, ikke? Så. Men ellers er dyreforsøg jo vejen frem. Jeg vil fortælle dig, at dyreforsøg med primater, som det hedder, altså med menneskelignende dyr, altså chimpanser og aber og sådan nogle ting, er meget, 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 meget svært at udføre efterhånden, fordi man indser jo efterhånden, at menneskeaber og så videre er næsten lige så intelligente, som vi er på mange måder, og de ligner os jo helt fantastisk. De har jo et socialt liv og kan føle empati og sådan nogle ting. Og der er etikken efterhånden på et sted, hvor man siger, at det skal være meget specielle forhold, før man laver abeforsøg mere. Ikke? Så det er jo en god ting. Så sådan er det med det. Men tak skal du have, Henning. Jeg siger også tak, fordi jeg kom igennem, ja. Og du ville give dig tid til det her. Det kan tak. Du tro. Jeg takker ude i teknikken bagefter. Tak. Tak skal du have. Og så har vi en sms igen. Hvordan kan man præcis sige, at covid-19 kommer fra Wuhan? Og det kan man faktisk heller ikke præcis sige. Man har aldrig fundet patient 0 i Kina. Patient 0, det er den, hvor man siger, at det var simpelthen det første menneske, som fik infektionen. Og det har man ikke. Det har man faktisk ikke påvist. Man har kun påvist, at det var der, epidemien ligesom startede. Og det fandt man jo så altså, ret hurtigt ud af, fordi der kom en masse patienter, som havde de samme symptomer. Og når der gør det, så finder man ret hurtigt ud af, at der er et eller andet i gære her. Men så man ved bestemt, at det startede i Wuhan et eller andet sted, men man har aldrig fundet patient 0, og man har aldrig fundet den præcise smittevej fra de her flagermus, som man tror er årsag til, at eller som man tror er udgangspunktet for den her virus. Men grunden til, at man tror, det er de her flagermus, det er, at man har analyseret en masse forskellige dyr, inklusive flagermus og desmerdyr og nogle andre. Og så har man altså fundet nogle virus, som ligner den temmelig meget i de her flagermus. Så man mener, at det kommer fra flagermus. Man ved, det startede i Wuhan, men hvordan den præcise smittevej var, det ved man faktisk ikke. Så det kan man ikke præcis sige, men man ved i hvert fald, at det startede der. Så. Skal man tørre sine indkøbsvarer af, når man har handlet og... Det kan man godt gøre, men igen tror jeg, chancen for, at der lige er en, der har stået og hostet på sin indkøbsvarer, er nok relativt lille. Jeg tror, at folk er lidt mere opmærksomme i vore dage, eller i de her tider, end de plejer at være. Så jeg tror ikke, der er nogen, der sådan står og snuser til æblerne og lægger dem tilbage igen. Altså, jeg tror, at man kan regne med nogenlunde, at det ser fornuftigt ud. Men man kan sige, at mange af de ting, man køber, er jo pakket ind, altså hvis man køber 6 æbler, så ligger de jo altid med noget folie over. Og lige snart man har fjernet folien, så er der ikke nogen, der har rørt ved æblerne for nylig. De er sikkert også pakket på maskinen og sådan nogle ting. Så man kan sige, det er jo også afhængigt af, hvor forsigtig man er. Men spritter jeg mine indkøbsvarer af, når jeg kommer hjem? Nej, det gør jeg altså ikke. Jeg stoler på, at folk har opbevaret dem fint og sådan nogle ting. Ikke? Man kan sige, at sygdommen er jo faktisk rimelig sjælden også. Det kommer lige måske tilbage til lidt senere. Vi snakker meget om den, men når det kommer til sagen, så er det jo faktisk ret få af os, der i virkeligheden bliver inficeret i det her forløb. Så det vil jeg ikke være bekymret for, at få coronavirus med hjem fra supermarkedet. Så har vi Bjarne fra Nykøbing igennem, og... Jeg skal lige høre, om der er åbent til linjen ned til Nykøbing til Bjarne. Ja, hej Bjarne. Hej. Hej, velkommen til programmet her. Jo, tak skal du have. Ja, har du et spørgsmål, du? Nå, jeg bor lige direkte. Ja, vi går lige på her. Jeg prøver. Ja. Det drejer sig om, jeg er mig, når man ligger i respirator. Ja. Han sidder og snakker selv, når det kan jeg bare ikke høre. Jeg kan ikke høre, hvad han siger, men det skal jeg måske heller ikke kunne.
Nej, det er sådan, at når man ligger i en respirator, så gør man det, at man kan lige sige, at grunden til, at man lægger folk i respirator i den her sammenhæng her, det er, at man simpelthen ikke kan trække vejret. Man har ikke kræfter til at trække vejret, fordi ens lunger de bliver simpelthen for slidt af den her virus. Der kommer noget inflammation i den, som gør, at man ikke kan, man kan simpelthen ikke trække vejret effektivt nok, så skal man anstrenge sig særligt for at trække vejret. Så det aflaster man simpelthen, og så lægger man folk i respirator. Men grunden til, at man ikke kan... Det må jeg ikke. Nej. Grunden til, at man ikke kan snakke med dem, det er jo, at man lægger et rør ned i deres luftrør. Og så puster man luft ned igennem det her rør. Og hvis man skal kunne sige noget, så skal man jo kunne trykke luften op igennem ens stemmelæber, som sidder heroppe i struben. Og hvis ikke man har noget luft til at køre op igennem stemmelæberen, så kan man ikke sige noget. Så kan man simpelthen ikke lave en stemmelyd. Og så kan man kun viske. Så kan man i bedste fald kun viske med læberen der. Og så kan man jo ikke forstå, hvad folk siger. Der er faktisk nogle snedige teknikere rundt omkring i landet, som har lavet en tube, altså sådan en trakealtube, som det hedder. Altså en luftrørsrør, hvor man kan slippe lidt luft op af os, i stedet for kun nedad. Og når man bruger det rør, så kan folk faktisk snakke, selvom de ligger i en inkubator, i en respirator. Altså, så man en anden ting kan man sige, som gør, at man ikke måske er så snaksalig i en respirator, det er jo, at når man ligger i en respirator, så for at simpelthen få patienten til at hvile og ikke kæmpe mod, at nogen trækker vejret for patienten, så sederer man som regel patienten. Altså man giver folk patienten der noget beroligende, sådan så de ligger og døser og slapper af. Og hvis de gør det, så er det jo svært at kontakte dem. Og så lader man gå lidt tid, og så vækker man folk igen af den her døs der. Så. Tak skal du have, Bjørn. Det var super. Tak for dit spørgsmål. Det var rigtig fint. Hvorfor topper det først i slutningen af april med alle de her tiltag, som vi allerede har taget? Burde det ikke stoppe helt nu? Og der skal man jo lige tænke på, at der er jo for det første en inkubationstid, hvor man ret tidligt, mener man nu i forløbet i virkeligheden, begynder at smitte andre. Og maksimalt så er det nok 10-14 dage. Så når man laver nogle tiltag, så går der i hvert fald 10-14 dage, før vi ved, om patienter, som allerede var smittet, rent faktisk udvikler sygdommen. Men dernæst, så går der jo også noget tid, før dem, som de eventuelt har smittet videre, de igen udvikler sygdommen. Så der kan måske gå en måned mere. Og så er der så alle dem, som vi slet ikke har styr på, som bare går rundt og smitter hinanden, og som er helt friske og asymptomatiske. Dem har vi jo ikke rigtig styr på. Men de bliver jo også begrænset, kan man sige, med de her tiltag, som vi har taget. For vi beder dem jo om at holde afstand, og vi beder dem om at passe på hinanden. Men der går altså reelt noget tid, før vi ser, om det virker. Nu kan vi se, der kommer i hvert fald ikke nogen ind over grænserne, fordi de er jo lukkede, og... et tiltag i øvrigt, som man stiller spørgsmålstegn om, hvor stor betydning det har. Men det er jo i befolkningen, at sygdommen cirkulerer, og der går simpelthen noget tid, inden man ser, om det virker. Så. Og man kan også sige, hvorfor topper sygdommen så sent i forhold til de her tiltag? Og det er af samme årsag. Altså der, når man laver de her restriktioner, så går der jo noget tid før, at folk de udvikler sygdommen. Der går noget tid før, at de syge de bliver sygest, og før de bliver indlagt osv. Så der er et vigtigt efterslæb i tidsmæssigt på at se resultaterne af de her ting her. Så har vi en sms mere, hvor der står, hvor mange gange om dagen skal man vaske hænder, hvis man blot er derhjemme. Og man kan sige, at hvis ikke man foretager sig noget som helst, når man er derhjemme, så kan man jo nøjes med at vaske hænder, når man er på toilettet. Det er jo altid et godt tiltag. Men i det øjeblik, at man trykker naboen i hånden og siger velkommen hjem, så man måske lige skal overveje, hvis vedkommende har været ude et eller andet sted, og måske ovenikøbet viser lidt symptomer, så skal man faktisk vaske hånden umiddelbart. Så igen er det rigtig godt at tænke sig om, og rigtig godt at lige stikke fingeren i jorden og sige, okay, hvor kunne jeg eventuelt have fået noget smitte på hænderne, og lige snart man har fået det, så skal man vaske sine hænder. Men hvis ikke, hvis man bare går derhjemme og nusser rundt, og det lyder som om, at mange gør vældig meget rent i øjeblikket, fordi der er god tid til at gøre rent. Men hvis man går og gør sådan nogle ting, så er der jo ikke, altså, man er ikke udsat for noget smitte, og så behøver man strengt taget ikke at vaske sine hænder.
Hvis man vil være ekstra omhyggelig, så kan man vaske hænder inden man spiser, for eksempel. Så er man i hvert fald sikker på at ikke at få virus i ansigtet, hvis man alligevel skulle have fået en virus på hånden. Og især inden man gnider øjne og pusser næse og sådan ting. Ikke? Prøv at undgå i hvert fald at få hænderne i ansigtet. Det er en rigtig god idé. Så. Ja, og vi har en sms mere, tror jeg. Det når vi ikke, får jeg lige at vide her i min øresnegl. Men tak for alle de rigtig gode spørgsmål, der har været i dag. Jeg synes, det er nogle meget eftertænksomme ting, som folk har spurgt om. Jeg synes også, man lige skal, som jeg har sagt flere gange i dag, stikke en finger i jorden og sige, hvad er det for en sygdom, vi har med at gøre. Og der må man sige, at hvis det værste sker, så er der 10% af Danmarks befolkning, som måske bliver inficeret på et tidspunkt. Men 3/4 af dem, de får aldrig nogen symptomer. De vil simpelthen aldrig vide, om de har haft den her sygdom, eller at de har haft den her sygdom. Og så er vi altså nede på 2,5%. Og så må man også sige, at af dem, der vil langt de fleste, de vil komme igennem. 90% af dem vil komme igennem uden problemer, og vil ligge hjemme og snotte lidt, og så vil de i øvrigt komme sig helt fint. Og af de sidste 10%, de kommer så på hospitalet, men det er altså 0,25%, der vil gøre det. Og der taler vi altså om 2 ud af 1000 i virkeligheden, som bliver så syge, så de skal på hospitalet. Og selv ud af de 2 ud af 1000, som bliver så syge, de skal på hospitalet, der er der jo faktisk rigtig, rigtig mange, som også kommer igennem behandlingen og respiratorbehandlingen. Så vi taler meget om en sygdom, men så hyppig er den altså heller ikke. Så hvis vi passer lidt på hinanden, hvis vi husker at vaske fingre, så skal det nok gå alt sammen. Rigtig mange tak for i dag, og på gensyn. Der kommer sikkert mere om corona, også fra DK4. Tak for i dag.